Hej. Vi har om herpes. Hvad er herpes? Sygdommen herpes skyldes en virus ved navn herpes simplex, som findes i 2 typer. En, der især giver sår omkring munden, som kaldes forkølelsessår, og en, der især giver sår på kønsdelene, som kaldes herpes genitalis. Sygdommen er ikke livsfarlig, men det er vigtigt at gå til lægen, hvis man tror, man har herpes. Hvordan får man herpes? Herpes smitter gennem slimhinderne eller revner i huden. Det vil sige almindelig samleje, mundsex eller analsex. Et forkølelsessår på læberne kan også overføre herpes til kønsdelene, og omvendt. Herpes smitter ikke via blod eller sæd. Heller ikke ved at drikke af samme glas, bruge samme håndklæde eller gå sammen svømmevand. Hvordan ser herpes ud? Selvom man er blevet smittet med herpes, er det ikke sikkert, at man får symptomer. Op mod en tredjedel af danskerne er smittet med herpes, og mange ved, at de ser det selv. For nogle kan der gå mange år, før de får symptomerne. Men når symptomerne kommer, er det typisk tale om knapnålsstore knopper eller kønsdele eller endetarmsåbninger. Og i løbet af få dage udvikler de sig i små væskefyldte blærer, og de sviger og brænder. Senere brister blærerne og tørrer ud og bliver til sår, som ikke efterlader sig ar. Så er sygdommen et udbrud. Det første udbrud er som regel det værste. Man kan føle sig tilpas, ligesom at få en influenza eller have hovedpine, feber, have lymfeknuder, ondt og veje, eller det kan være forskellige symptomer. Og så kommer der lige nogle billeder, en af det her. Mundherpes. Kondomer er det bedste. Men da herpes jo også viser sig andre steder end på kønsdelen, kan man ikke være helt sikker. Lever man i et fast forhold med kun én partner, hvor den ene har herpes, må man finde ud af, i hvilke perioder man skal bruge kondom. Hvordan kan man blive behandlet imod herpes? I det herpes simplex forbliver i kroppen, findes der ingen helbredelse for herpes gentilis. Hverken hos mænd eller kvinder. Men med behandling kan muligvis fremskynde hældning af sår tidligere ved begyndende udbrud, minimere alvorligheden og varigheden af symptomer ved tilbagevendende udbrud, reducere hyppigheden og tilbagevendende herpesudbrud, men minimere risiko for at smitte en anden. Ja, det læser jeg ikke. Okay. Og så har vi et lille fif til dig, som ser med derude. Du skal begrænse antallet af dine partnere, som du har samleje med. Og sørg for, at din partner bruger kondom. Ja. Og hvis nu du er en mand. Og snak med din partner om, at I skal undgå samleje, hvis din partner har udbrud af herpes. Hvis du har herpes, så husk at sige det til en partner. Ja. Det er en god idé. Det er ikke pinligt. Nej. Og nu vil vi gå ud og spørge de forskellige danskere, om der overhovedet nogen danskere, der ved, hvad herpes er. Eller om de bare tror, det er forkølelsessår. Det finder vi ud af om lidt. Se med. Ved I, hvad herpes er? Nej. Ved I, hvordan I kan beskytte jer imod den? Nej. Tak for hjælp. Ved I, hvad herpes er? Ja. Ved I, hvordan I kan beskytte jer mod den? Ja. Hvordan? Ja. Du kan bare bruge kondom. Jamen, altså, herpes er også kyssesyge. Nej, det er kyssesyge, det er mononukleose. Ej, kan du ikke det? Tak for hjælpen. Så. Ja, gerne. Ved I, hvordan I kan beskytte jer imod den? Ja, vi kan have kondom på. Ved I, hvad herpes er? Nej. Ved I, hvordan I kan beskytte jer imod den? Nej. Tak for hjælpen.